foran. Sådan her. Nej. Vi vil være først. Det her, det skal jeg skal ringe til min mor. Ej, okay. Har det bare en lille smule klamt. Skal vi virkelig bo her? Åbenbart. Ej, hvor dejligt. Og helt rent, hva'? Det er dejligt at bo her. Ej, altså, der ligger en rigtig dejlig sø her. Jamen, der er simpelthen så god natur her, til at lave Ej, men jeg ved GPS og meditere. sådan noget. Ej, men det bliver bare så hyggeligt. Ej, det bliver så Solen dejligt. skinner, og sådan og hø, det var virkelig dejligt. Det skal være skønt. Ej, jeg tænkte på, om vi ikke kunne lave noget med GPS eller kompas. Ej, kan vi ikke hellere lave yoga? Nej, jeg har planlagt en masse aktiviteter, vi kan lave, så jeg går lige ned og henter en bold. Okay, yoga med bold. Det var da mærkeligt. Der er nok nogle af de andre, der har haft det sjovt med at tegne, hva'? Må jeg spørge, hvem har sat det der kryds? Ej, hvor er hun egentlig henne? Hun er jo nok død. Ja, hun er nok ude af kritistallen. Skal vi ikke bare gå i seng? Jo. Ja. Vi gør i seng. Ej, fuck, hun er død, mand. Ej, hvem er det? Hvordan? Ej, det er altså ret meget ligesom sådan en gyserfilm, fordi, prøv at se, de dør en efter en, ikke? Det er jo selvfølgelig altid de smukkeste, der bliver tilbage. Ej, ved du hvad? Der er altid en videnskabelig forklaring på sådan noget der. Nu gør jeg det, tager man noget frisk luft. Ja, det gør det. Ej, det er altså underligt med, at de der røde krydser på. Ja. De burde sgu da klart være blå, så de matcher til de blå skjorter. Jeg mener altså, hvordan de er kommet af sig selv. Ej, okay. Prøv lige at se, hvor grim hende er. Ej, hvem er det? Ej, tror du? Jeg tror, hun er grim. Ej, jeg mener, at det er hende, der har gjort alt det her. Det kan godt være. Hvor er det med det? Ja, hun har været væk i ret lang tid nu. Ej, hvem er det?